Fuck, hvad jeg elsker. Jeg fucking elsker livet, legit. Det er så lækkert. Chat, hvad er det, vi har inspireret? Hvad er det, vi har inspireret? Det er crazy. Det er crazy. Men det er jo det der ramte Masters før dig. Ja, ja. Men altså, det gør ikke noget. Det handler sgu ikke om, hvem der kommer i Masters. Det handler om, hvem der kommer i Challenger. Rolig, du er også snart Master. Lige præcis, lige præcis. Alt er godt. We are chilling. Han er heller ikke Right Secret Agents efter ham. Nej, præcis. Det er også det. Jeg tror også, at jeg kunne have været Master lidt hurtigere, hvis jeg ikke spillede som en pig. Og streamede 45 timer. Godt med lidt underholdning til sin 16 timers vagt. Holy moly. God arbejdsløs, Gamlesen. En mand, der hjælper mor. W. Egg. Det hjælper altid mor. Jeg vil gøre alt for min mor, type G. Chat, Benja er her. Hej, Benja. Hej, Benja. Velkommen tilbage, Benja. Velkommen tilbage. Hvor mange bagte kartofler kan du proppe op i nougatgrotten, inden dine organer siger stop? Hvorfor er der så mange Søndergaard-viewers i dag? Nå, lad os se, hvordan her det laning phase går. Easy. Nice, team. Big. Time is Jackson. And for real. Hvilken faktor solcreme bruger du på din skade? Bare 30. Men det kommer lidt an på vejret, selvfølgelig. Lige nu er det bare 30. Nej, Mygge, er det rigtigt? Du er færdig. Tillykke med Master. Kæmpe tillykke. Men det gjorde, du var også Master sidste sæson, var du ikke det, gamle? Amaranth Raid. Hvad foregår der? Ej, jeg bliver nødt til at koncentrere mig, fordi jeg bliver nødt til at være klar på, hvis jeg bliver ganket her. Okay, nice. Ej, ham her, han skal dø. Nice. Flash. Okay, big. Virkelig big, virkelig big. Okay, swapper de her måske? Hvad er din yndlingssang fra Kanye? Det kan jeg ikke svare på, gamle. Det er simpelthen for svært et spørgsmål. Tusind tak for raid igen, Mygge Hygge. Er Mygge her? Alt det gode kunne få sgu en til at svede. Rigtig god stream. Du rammer sgu Masters i aften. Vi snakkes, coach. Vi snakkes, Mygge. Du må have en dejlig aften. Sov godt, hvis du kan, efter sådan en ordentlig omgang. Goku. Ja. Nice. Men hvad skrev han, chat? Havde han været? Havde han været Masters i sæson? Det mindes jeg, han var nu. To split siden. Okay. Hvad var det, der gjorde, du squeezede den her gang? Challenger duo. Nå, har du duoet med Lentix? Ja, eller skal vi ikke med Lentix, Mygge Hygge. Gamle for helvede, sidder han abuse a duo. Sidder han abuse a duo, chat, med straight. Ej, jeg vil faktisk sige, at det er fucking, altså sådan, de nerfer duo queue så hårdt med sådan matchmaking og sådan noget. Jeg føler virkelig, at når man er i de der duo games, så er det virkelig lort. Men tillykke, Mygge. Tillykke. Velfortjent. Stærkt. Alright, han har ikke den der. Nu har han den der. Jeg håbede. Ikke rigtigt. Jeg kan godt dive ham og push the limits her, men jeg har næsten land freeze. Der er ikke nogen grund til det. Og han er lidt fucked her. Waven pusher til mig. Så gør jeg det alligevel, ikke? Jeg kan ikke lade være. Jeg kan ikke lade være, chat. Jeg kan ikke lade være. Og waven er stadig god. Can only make me stronger. Must tower dive. Jamen, jeg kan ikke lade være. Stadig god wave state her. Hvordan er Duke jo blevet nerfed, Vendetto? Det har hele tiden været nerfed, eller det har hele tiden været sådan, at man fik, altså sådan, blev matchet i dårligere games. Altså sådan, hvis du duo, så bliver du almindelig matchet mod en anden duo. Der kan også være to duos på et hold. Men dem, som er, hvad hedder det, duo, de vil altid, altså selvom du har, lad os sige, det er to duos mod hinanden, så er jeg ret sikker på, at begge duos får lorte teammates. Eller lorte teammates, men sådan, a below average team. Jeg får den.
De løber bare under troller, jo. Alright. Tager gerne en flash. Det her game er så troll. Ikke så godt, at Vasili er dør, though. Det her game er så akavet. Finish the lyrics, so I ball so hard. Motherfuckers wanna find me. Kan jeg sgu ikke, gamle? Ja, Riot City Regions agenterne er still. Er de blevet fyret? Nej, de er der stadig. Men jeg carry jer bare så hårdt i dag, at det er ligegyldigt. Jeg håber, vi vil have flash. Men jeg tror, vi var mange flere. What? Nice. Fy for helvede, nogle svin, vi er på hold med. Lad os håbe, at Jin synes, det var worth at stå bare i FK og være i botlane. Og bare stå og slå på turret i stedet for at group, og så bare få fucking 5 kills, og så gå botlane 2 minutter, så 1 minut senere, og så få den. Årets gamer, ja tak, chat. Chat, hvis I ikke allerede har været ind og skrive Vendetto i kommentarfeltet på Instagram og TikTok til, at Vendetto skal være årets gamer. Hvad fanden laver I med jeres liv? Har I lyst til, at fucking Permarandom Pigs, som aldrig nogensinde spiller fucking computerspil på, når de streamer, skal blive fucking årets gamer? Nej, selvfølgelig har jeg ikke det. Så selvfølgelig skal I gå ind og skrive Vendetto. Jeg har streamet mere på en dag, end Søndergaard streamet hele fucking 7-24. Altså League of Legends. Oh my god, jeg sjover ikke af showet. Nice, vores gen er fed. Vi vinder. Det er bare det, jeg vil have. Jeg er fuldstændig ligeglad med alt andet. Oh my god. Han er for god. Men det, du dufter lidt af master herinde. Hvor mange LP får du ved et win? Det er lidt forskelligt. Min MMR på det her account er helt fucked. Så jeg får ikke så meget. Jeg tror, jeg kan håbe på plus 19 til 21. Men det er jo heller ikke min main account, det her. This was just the warm-up. AD carry meta og 2 levels op på MF Avil Gucci. Skal man være. Som solaner, så skal man helst gerne være 1 eller 2 levels op på enemy AD carry. Det ligner low-key et tabby game, det her. Man, jeg har allerede Sonya, så jeg føler ikke, det er nødvendigt. Så lad os skatter. Fuck, hvad jeg elsker. Jeg fucking elsker livet, legit. Det er så lækkert. Altså sådan, hvad er det for en champ, by the way? Svarer jeg lidt, hvad fuck er det der for en champ? Så klamt. I mean, jeg skulle have spillet den langsomt, men jeg troede literally ikke, jeg kunne røre mig. Jeg har fucking Son... Jeg er like, prøv at se mit items. Jeg er så fed. Jeg har lige købt obviously, men jeg havde Sonjas Lyandries. Like, fatter ikke, han kan røre mig på nogen måde. Disgusting. All I want to do. No shot, bucko. Oh, what a cringe! You are so cringe, guys. Gamle Thor. I'm out. Hvem boostede dig? Nobody. Jeg er bare solo i dag. 5-1 på geden. Hvordan er du så dogshit? Bro, hvordan fuck er du så fucking dogshit, bro? Hvorfor er det, du skal fucking grief? Can you? Hvordan i al fucking fuck fuck really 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 fuck
Der er no way, det er til gamer på altså sådan, hvordan er det game på nogen måde tæt? Like, vi har soul, vi har bedre draft, vores team, mine teammates er literal, like, hvordan fuck er det muligt? Enemy bot har literally intentional feedet løbet den ned. Okay, bare det spil bedre. Alright. Vi ses om et par dage, gamle. Hvordan? Åh, ja, okay. På den måde. Nice. Ingen jungler. En for en. Han får den der også. Nu tager I den elder. I fucking sataner. Åh, hvorfor kiter du ikke bare, gamle? Vi kunne fucking have vundet gamet der, hvis du ikke døde. Hvorfor er det, du skal løbe ind og fucking dø? Fuck! Hvordan er mit første cast ikke i range? Fuck, hvor er det disgusting. Yes, det er vigtigt. Please overleve. Vi mister triple in hip. Fucking lortesvin, mand! Fucking lortesvin! Time. Vi har vundet. Han går ikke ind og farmer nu. Disgusting game, jeg nogensinde har spillet. Fy for helvede, hvor var de disgusting, mand. Oh my god, Kasper Drømme spiller League of Legends.